Når du skal lære at læse og hygge dig med en bog om en trold med en kæmpe næse, hvor hunden er sjov og katten er klog, så handler det ikke om at gætte og lære det hele uden ad. Heller ikke om at sætte sig på en mad i brusevalg. Nej, lyt til hvad bogstaverne siger. Sæt lydene sammen til ord. Der er rød og blå som drenge og piger. Det er meget nemmere end du tror. Sæt lydene sammen til